Hos Trane Mosegård arbejder vi for kvalitet og bæredygtighed i vores bygninger. Vi leder derfor efter en ny kollega til at hjælpe med at styre vores vedligeholdelsesprojekter sikkert i mål. Som drifts- og byggekoordinator får du ansvar for hele projektet, fra planlægning og tidsstyring til kvalitet og opfølgning. Du kommer til at samarbejde med driftsledere, rådgivere og entreprenører og sikre, at både budgetter og tidsplaner holder. Du skal også være med til at gennemføre energioptimering og bæredygtig vedligeholdelse. Vi arbejder med ESG, og vi mener det. Du bliver en vigtig del af et team, der arbejder tæt sammen. Både med ejendomskontorer, beboere og afdelingsbestyrelser. Vi bruger også kunstig intelligens som en naturlig del af vores arbejde. Blandt andet til at indhente tilbud og optimere processer. Lyder det som en opgave, du kan se dig selv i? Så er det måske dig, vi søger. Læs mere og søg stillingen via linket. Vi glæder os til at høre fra dig.